Hej og velkommen til Symbol One. Jeg har et 10-tommer splash her fra Dreams Contact serie. Et bækken, som er ret lækkert, vil jeg sige. Det her har mange klanglige nuancer og facetter at lege med. Meget sprødt klingende bækken. Det vejer 314 gram og har C nummer D38032. Det kan du være heldig at købe på Symbol One.